det vil sige, opretterne, de rider ikke på hopperne. De er faktisk bestemt til at være avlsdyr, så de er jo mest hængslerne, så jeg ser, at de rider på, når vi kommer ridende. Og de optræder jo mange gange til byfester og sådan noget her i området, og det gør de specielt også i Arne.